God aften, og tusind tak for invitationen. Det er en stor ære at være her, jeg har glædet mig meget til at komme. Jeg skal fortælle om klosterliv. Oplægget var, kan du ikke fortælle lidt om, hvorfor man går i kloster? Og det kommer jeg til at sige noget om. Jeg kommer også til at sige noget om min egen forskning, for sådan er det jo altid med os på en eller anden måde. Men heldigvis så har de to ting lidt med hinanden at gøre. Mit oplæg har fem dele. Først har vi en indflyvning. Det er kirkehistoriker Jørgen Jensen, der har opfundet det begreb med indflyvning. Altså vi skal lige nærme os stoffet, ikke? Så vi skal lige sådan flyve hen til det. Og så skal vi se lidt mere på cistercienserne, det er den orden, vi særligt skal kigge på. Først lidt om klosterets verden, og siden skal jeg præsentere nogle forskellige strømninger i forskningen her i det 20. århundrede og op i det 21. århundrede. Og så vil jeg fokusere på min egen forskning og det forskningsprojekt, som jeg leder af. Og så flyver vi ud til sidst, for vi skulle jo nødt inden derinde. Men altså først indflyvning. Hvorfor kloster? Her der skal vi tænke på det grundlæggende syn på verden, som ligger til grund for hele klosterbevægelsen. Og det er det syn, vi ser herovre. Det er tanken om, at mennesket er skabt i paradiset, men er blevet smidt ud af paradis. Det er en tanke, som opstår i de første århundrede af den kristne kirkes historie, og den opstår på baggrund af en læsning af Bibelen. Så I kan godt se, hvis I ser på det her landkort her, at det er på en måde hele Bibelens historien, vi har. Ikke? Fra første Mosebog herover med skabelsen, til åbenbaringen herover i den her side med saligheden. Men det er jo ikke en samlet historie, der står i Bibelen. Det er en fortolkning, som man i de første århundrede laver af Bibelen. Og hvis vi skal nævne en bestemt, så er det især Augustin, som står for den her tanke. Så grundtanken er, at mennesket er skabt til at være vendt mod Gud. I starten er det i paradis, og det har det helt rigtige forhold til Gud. Og paradiset er dets hjemland, og det skal så siden komme til det himmelske hjemland, som står i sådan en parallelitet i forhold til paradiset. Så haven og byen hænger sammen. Det er meningen, at mennesket starter i haven, og til sidst skal nå frem til byen. Men så ved I jo, hvad der sker. Så sker der slange og syndefald, og alt muligt. Mennesket spiser æblet, vender sig mod Gud, vender sig til sig selv og bliver smidt ud af paradiset. Ikke? Så tanken er, herefter er mennesket i eksil i paradiset, det er ikke, eller i verden. Det er ikke mere hjemme, det er ikke mere der, hvor det skulle være. Så er tankegangen, som læses ud af Bibelen, det er jo så, at så sker inkarnationen. Altså det, at Gud blev menneske i Jesus, og det er det, der gør, at den her vej tilbage til paradiset og frem til himlen bliver genoprettet. Det er det, der er den grundlæggende tanke her. Det er sådan noget med noget, ikke? Altså, at når Jesus bliver menneske, så giver han nåden til mennesket, og derfor kan det finde tilbage til det, som det egentlig har mistet. Det er sådan den grundlæggende teologiske tankegang. Men den tankegang, der så ligger i klosterbevægelsen, det er, ja, men hvis man skal være helt sikker på at komme frem til det himmelske hjemland, så må man hellere trække sig tilbage fra det her eksil. Det er noget med minus, og minus giver plus, ikke? Altså man er ude i eksilet, og hvis man trækker sig tilbage fra eksilet, så kommer man nærmere hjemlandet. Det er det, der sådan er grundtanken. Så det hele handler om at trække sig væk fra verden, og vise, at man godt forstår, at verden er ikke der, hvor man skal være i virkeligheden. Der, hvor man i virkeligheden burde være, det er himlen. Så det er det, der sådan er den teologiske grundtanke i klosterlivet. Det laver man så en hel livsførelse omkring, og det er den livsførelse, vi skal se nærmere på. Men det, der altså er det, der er vores sådan kernetema her i aften, det er det der med at trække sig ud af verden, og så alligevel at stå i en eller anden form for forbindelse med verden. Og det kommer jeg sådan til at kredse om på forskellige måder i løbet af aftenen. Godt. Et hurtigt historisk vy. Klosterbevægelsen starter i Egypten og Mellemøsten i det 4. århundrede. Det er sådan nogen som Antonius og den slags, der trækker sig ud i ørkenen. Det er jo en ørken, der ser sådan her ud. Det er noget stenørken, og de bor i huler eller et eller andet. Og de starter med at være eremitter, senere slutter de sig sammen i kolonier og laver egentlige klostre, fordi tanken er, at hvis man er alene, så har man sværere ved at modstå djævlen. Ikke? Så derfor slutter de sig sammen, og det bliver så starten på klosterbevægelsen. Allerede i 4. århundrede, der kommer klosterbevægelsen videre til
Vesteuropa. Der er rejsen, der rejser fra Vesteuropa, bliver inspireret af munkene i Egypten og tager tankegangen med tilbage til Europa. Og her ser vi noget interessant. Fordi vi i rummet her er optaget af det der med at trække sig tilbage fra verden, så er vi også optaget af det sted, man trækker sig tilbage til. Og det sted, de første munke trak sig tilbage til, det var stenørkenen. Og det, altså I så godt skoven, ikke? Fordi når man så kommer til Vesteuropa, der har man ikke nogen stenørken, men der har man skov. Og vi tænker jo, men skov og ørken, det har jo ikke noget med hinanden at gøre. Det ene er meget goldt, og det andet er meget frugtbart. Men tanken er, at det er den vilde natur. Det er det, der ikke er civilisation. Og derfor kan en ørken, det kan gå hen og være både sten og sand og skov eller andre former for vild natur. Det skal vi holde fast i, det der med den vilde natur, som kan se ud på rigtig mange forskellige måder. Så nu er vi altså kommet til Vesteuropa. Vi har de irske munke, som lige kom frem her helt uden, at jeg ville det. I 6. og 8. århundrede bliver der en meget stærk bevægelse i Irland. De har havet som deres vilde natur, sådan noget med at lade sig drive til havs på en båd, så Gud bestemmer, hvor man driver hen. Det er også den tankegang, der ligger i det der med at trække sig ud og overgive sig til Gud, ikke? Så får vi nogle af jer kender måske Athos i Grækenland, som opstår i det 8. århundrede, som også er en koloni af klostre. Og så får vi benediktinerne og cistercienserne i Vesteuropa i det 12. århundrede. Og det vi kender de her fantastiske i første omgang romanske, men siden gotiske klosteranlæg, vi kommer til at se nærmere på dem. Og så sker der noget spændende i 1200-tallet, fordi der får man dominikanerne og franciskanerne. Og de er sådan en slags munk, der ikke trækker sig tilbage fra verden, men tværtimod går ud i verden. I begyndelsen af 1200-tallet opstår der nye bykulturer, og de her prædikenbrødre, dominikanere og franciskanere, de går ud og prædiker i de her byer. Så for dem er det at trække sig tilbage fra verden, det gør de stadig, men det er munkekutten, der er deres tilbagetrækning. Ikke? De er ikke inde bag ved mure, men de afsondrer sig fra verden ved at være klædt på en særlig måde og have en særlig livsførelse. Men samtidig er tanken altså, at de skal ud og virke blandt folk. Så nu har vi sådan lige et hurtigt landkort her. Vi skal også lige se på en tidslinje. Her ser vi de første munke i eremitterne og i eremitkolonierne over i år 300, og de første klostre i Vesteuropa. Så får vi fra 500 får vi benediktinerne. Det bliver så særligt 700-tallet bliver de rigtig vigtige. De første munke her, de lever af landbrug, fordi det kan man jo godt forstå. De trækker sig ud på landet, og der lever de af landbrug. De trækker sig væk fra samfundet. Det kommer vi tilbage til. Og så får man, og her der har vi så landbrugskultur, og vi har koncentration om lærdom, vi har sådan noget med at overlevere antik lærdom, håndskrifter, I kender det hele. Så får vi med franciskanerne og dominikanerne, får vi munke i byerne. I kender Gråbrødretorv, Sortebrødretorv, det er jo gråbrødrene af franciskanerne, ikke? Og det er jo det, fordi de bor i byerne, så har vi alle de her gråbrødreplads og Sortebrødregade og sådan nogle ting. De bliver meget knyttet til de nyopståede universiteter, så det vil sige, det er lærdom, men på en helt anden måde. Det er universitetslærdom, og det er det, vi kalder skolastik, som især dominikanerne og franciskanerne kommer til at stå for. Så har vi op i 1600-tallet, så kommer munkene til at spille en rigtig stor rolle i forbindelse med mission til den nye verden, og her er sådan en orden, som jesuitterne bliver rigtig vigtig, som bliver grundlagt i midten af 1500-tallet. Så altså forskellige navne, og der er jo men der er mange flere end det her, og de har alle sammen hver deres profil, og på den ene eller den anden måde forholder de sig til det her med tilbagetrækning fra verden, men det her er de største, og dem vi skal koncentrere os om, det er cistercienserne. Og det skal vi, fordi de har en helt særlig et helt særligt forhold til det her med tilbagetrækning fra verden og engagement i verden. Og det skal vi se nærmere på. Så nu kommer vi til cistercienserne. Nu skal vi zoome ind. Nu, det var lige i baggrunden, og nu zoomer vi så ind på cistercienserne. Cistercienserorden bliver grundlagt i 1098 i Bourgogne. Og hvis vi lige skal sætte sådan et par hovedpunkter på, så er de jo kendt for deres meget fine kloster, som tit ligger rigtig fine steder. Det skal vi komme tilbage til, hvorfor de gør det. Så er de kendt for deres meget smukke arkitektur, den kommer vi også tilbage til. Landbrug, de levede af landbrug, og de havde stor succes med deres landbrug. Og så er de kendt for en stor produktion af tekster, blandt andet fra ham her, Bernhard af Clairvaux, som vi også kommer tilbage til. Han er jo først og fremmest kendt, fordi han på den ene side skrev de her 86 højsangsprædikener om, hvordan menneskets sjæl skulle forenes med Gud, som er virkelig, virkelig meget smuk og meget lyrisk. Og på den anden side gik han ud og prædikede korstog.
Og det er jo sådan noget, der for os næsten ikke kan hænge sammen, men det gør de. Og det gør det op i Bernhards hoved, og vi kan godt snakke videre om, hvorfor det hænger sammen i hans hoved lidt senere. Så det er cistercienserne. Cistercienserne grundlagde et kloster i Citeaux, deraf navnet. Og da de havde eksisteret i 50 år, så begyndte man at skrive beretninger om, hvordan deres klostergrundlæggelse foregik. Og man skrev blandt andet den her tekst, der hedder Exordium Parvum, en lille begyndelse. Og her fortæller man, altså 50 år efter klosteret bliver grundlagt, fortæller man om, hvordan klosteret blev grundlagt. Og det bliver det sådan her. Det er 12 munke, der drager ud fra et andet kloster, de styrede ivrigt mod den ødemark, der blev kaldt Citeaux. Dette sted, der lå i stiftet Chalon, og på dette tidspunkt kun sjældent blev betrådt af mennesker på grund af krattet og tornebuskagets tæthed, var kun beboet af vilde dyr. Da disse guds mænd kom dertil, forstod de, at jo mere værdiløst og utilgængeligt stedet var for lægfolk, desto bedre passede det til det religiøse liv, de allerede havde planlagt i deres sjæl, og for hvis skyld de var kommet der. Og efter at have fældet og fjernet det tætte krat og tornebuskæs, begyndte de at bygge et kloster med biskoppen af Chalons tilladelse og stedets ejers samtykke. Altså, de drager ud i vildnisset, ikke? Der er kun vilde dyr og torne. I virkeligheden var der faktisk, der var både et lille kapel, og der boede et par daglejere og sådan, så det var ikke fuldstændig vildt. Men det passer jo bedre, det her. Fordi det er jo noget med at skulle ud i ørken, ligesom de første ørkenfædre. Ikke? Så vildt var det. Og netop fordi det var så vildt, så passede det så godt med det liv, de skulle leve. Så vi ser altså en beretning, hvor tekst og liv og sted smelter sammen i sådan en skønhed her. Nå, men aldrig så snart er de kommet ud i alt det her tornekrat, før de fælder det og lægger det ned, og de vilde dyr sikkert også, og så laver de en by, som er klostret, ikke? Altså, så det er noget med at komme ud i vildnisset, men så er der også noget med at skabe en civilisation ude i det vildnis. Og den civilisation skal vi nu se nærmere på. Cistercienserne bliver så glade for at bo på den her tanke om, at de bor ude i ørkenen, så de skriver det ind i deres statutter, at ingen af vores klostre skal bygges i byer, fæstningsværker eller landsbyer. Det kommer vi tilbage til. Hvad foregår der i den her civilisation? Altså klosterets civilisation, den civilisation, de grundlægger ude i den her ødemark, det er en civilisation, der er gennemstyret, gennemreguleret, både tidsligt og rumligt. Tidsligt er den reguleret ved det, vi kalder tidebønner, som betyder, at alle munkene hver tredje time stort set går hen til kirken og beder. Og det, de beder, det er ikke sådan en fri bøn. De gennemsynger de 150 Davidsalmer fra det gamle testamente. Det tager dem en uge, og så starter de forfra. Ikke? Så det er sådan en rytme med de her 150 Davidsalmer, som bliver bedt hen over dagen. Og det er simpelthen en måde at regulere tiden på. Tanken bag den her form for bøn er, at munkene skal være i bøn hele tiden. De skal hele tiden være vendt mod Gud. Og det gør de på den her måde ved hele tiden, ved at bede med jævne mellemrum. Fra de står op klokken 2 om natten, står de op, og så beder de ellers sådan hver tredje time, indtil de går i seng igen klokken 8 om aftenen. Så det er tiden, der er gennemreguleret. Rummet er også gennemreguleret. Her ser vi det centrale klosterkompleks. Det er ikke alle cistercienserklostre, der ser sådan ud, men stort set. De er sådan en tidlig branding. Det er sådan en tidlig McDonald's, at hvis man kommer ind i en, så ligner den de andre, ikke? Og det hører med til cisterciensernes særkende, at de er meget optaget af det her med enheden, og de er meget optaget af, at de gerne vil have, at alle klostre skal være det samme. Fordi det styrker dem, ikke? Her ser vi den centrale del af klosteret, som er organiseret omkring klostergården. Udenfor, der ligger så værksteder og fiskedamme, og endnu længere ude ligger der så marker og ladegårde, så de har sådan et system af ringe, ikke? Men det her er det centrale. Og her kan I kan se kirken, hvor de beder tidebønner hver tredje time, så det er sådan et fast punkt for dem. Så er der kapitelsalen, som ligger deroppe for oven. Der mødes de hver dag og hører et lille stykke af Benedikts regel, som er deres centrale regelsæt. Det er også der, de har syndsbekendelse. Det er både deres egne synder og naboens synder, de bekender, kan jeg så sige. Og de har, det kommer jeg tilbage til. Ovenpå kapitelsalen, der har de deres dormitorium, det betyder sovesal. Og I kan se, der er sådan en lille trappe ned i kirken, sådan, så når de står op der klokken 2 om natten, så kan de lige vælte ned i kirken. Det kan man stadig se nogle steder, f.eks. Sorø Kirke. Så er der refektoriet,
som er spisesalen. Det er jo ikke, fordi de går der så meget, for det er jo en meget streng diæt, de har. Så de har jo ikke mange måltider i løbet af dagen. Men hvor de spiser under tavshed selvfølgelig og under oplæsning. Og så endelig hernede i bunden, der har vi lægbrødrenes afdeling. Cistercienserne indførte lægbrødre, som er sådan en slags halvmunke, som ikke var forpligtet på samme grad af liturgisk program, fordi de skulle være mere ude i marken. Så de havde ligesom et lidt lettere liturgisk program, men til gengæld havde de så mere manuelt arbejde. Og alt det, der foregår i det her kompleks, er fuldstændig reguleret. Altså, de forstår sådan set, de middelalderlige cistercienser forstår alt det, de laver her, som en form for liturgi. Så alt skal forstås som en gudstjeneste. Det er en gudstjeneste, når man tager sin kutte på. Det er en gudstjeneste, når man spiser. Alt er en gudstjeneste. Så der er regler for alting. Der er regler for, hvordan man går i seng. Man sætter sig ned på sin seng, og så lægger man sig ned. Og det er noget med, at man ikke må svinge med benene, fordi så får man idéer og sådan nogle ting. Så der er regler for alting. Når de er oppe i deres sovesal, skal de have kuttehætten oppe. Og det skal de jo, fordi den er en slags skyklapper, ikke? Og det kan man kan sige på sådan helt lavpraktisk, så er det altså noget med ikke at kaste blikke på hinanden, når de er ved at gå i seng. Men det er også den der tanke om, at man skal have blikket stift rettet mod det himmelske. Og I kan huske, I så kortet, den der vej, der gik direkte til det himmelske, ikke? Og det er det, der er hele ideen, næsen fremad. Bernhard af Clairvaux siger, den, der står stille, går baglæns. Og det synes jeg, man hører nu om stunder nogle gange i noget coaching og noget. Men altså, ideen er hele tiden fremad, fremad, fremad mod det himmelske Jerusalem. Og derfor er det hele så reguleret. Her har vi fountains i Yorkshire. Der kan I se, at det er rigtigt. Det er ikke bare noget, jeg står og bilder jer ind. Her kan I se, at sådan ser det faktisk ud. Godt. Se, det er den ene ting. De er vendt mod sig selv i de middelalderlige cistercienser, vendt mod det her liv, vendt mod tidebønderne, vendt mod de aktiviteter, der foregår i det her centrale klosterkompleks, men så er de også vendt ud af i verden. Dels så er munkenes formål, kan man sige, det er at bede for verden, så, og det gør de af sig selv, men det gør de også, hvis man betaler dem for det, så folk betaler dem for at gå i forbøn, ikke? Så der har de en udadvendt aktivitet der, kan man sige. Så giver de almisser, det er et billede af en fattig, som har fået et almisse, så han har nok været forbi et cistercienserkloster. Og så er der jo også, det bliver mere og mere populært for værtslige magthavere at lade sig begrave i cistercienserkloster. Her har vi Christoffer den anden, som i 1315 købte sig på forhånd en begravelse af cistercienser-munkene i Sorø. Og da han så døde i 1332, så var der en fin plads til ham der, som var forberedt. Og det er meget almindeligt, det er sådan et mønster, vi ser i hele Europa i virkeligheden. Så blandede de sig også i kirkepolitik. Her har vi Bernhard, der prædiker korstog. Det er det andet korstog, og han prædiker i Vislæ. Vi har ingen samtidige beretninger, men der er heldigvis mange, der har haft travlt med at forestille sig, hvordan det kunne se ud. Jeg synes, det her det er en af de mere, hvad skal man sige, maleriske forestillinger. Det gik jo rigtig skidt med det andet korstog, kan man så sige. Men Bernhard var altså rejste rundt i Tyskland og Frankrig og prædikede det. Så mange forskellige former for aktiviteter har de så haft også udad til. Det kommer vi tilbage til. Nu skal vi have et lille hurtigt vy igen. Altså, cistercienserne bliver grundlagt i 1098. Vi har Bernhard af Clairvaux. Vi har 1100-tallet af den gyldne tid i cistercienserordenen. Det er der alle de europæiske klostre bliver grundlagt. Da Bernhard dør i 1153, der er der 350 cistercienserklostre. Og det er ikke kun på grund af ham, men det er meget på grund af ham. Man siger jo, at når han kom til en by, så holdt kvinderne deres mænd og mødrene deres sønner indendørs, så han ikke skulle tale dem med sig i klostret. Ikke? Så her har vi alle de europæiske klostergrundlæggelser. Herunder jo også de danske. Her har vi Esrum Kloster, som er et cistercienserkloster. Det går rigtig fint i 1100-tallet. Så i 1200-tallet, så sker der noget andet. Så kommer de der nye munkeordner, som jeg fortalte om før, dominikanerne og franciskanerne, som er knyttet til universiteterne og bliver optaget af det her med lærdom. Og cistercienserne tænker, det der med bare at bo ude på landet, det går ikke i længden. Vi må lidt ind til byerne, vi må blande os lidt i det her liv. Og så får man kolleger, for eksempel Collège de Saint-Bernard, som ligger i Paris, som nogle af jer måske har set fantastisk flot i standsat. Men det er lidt et brud med den der tankegang, ikke, om at være trukket tilbage fra verden. Så er der jo en ting, som er ærgerlig for cistercienserne og for så mange andre, det er pesten. Og den er jo ærgerlig for cistercienserne, fordi tanken i cistercienserordenen, jeg fortalte jer det her med enheden, det er, at alle abbeder principielt, ikke sådan nogen, der kommer meget langt væk, Danmark og den slags, de behøver ikke komme hvert år, men ellers er tanken, at alle abbeder hvert år skal komme til Citeaux
og mødes der og få at vide, hvad man må og ikke må. Og så skal de gå ind til deres kloster og fortælle, hvad man må og ikke må. Og det er med til at skabe den her enhed og skabe en styrke i orden. Men på grund af pesten bliver det svært at rejse, og det får det til at smuldre en lille smule. Det her med enheden og klosterne går ligesom i forbund med lokale og udvikler sig lidt i forskellige retninger. Så der er noget der. Det bliver også svært at holde sammen på det latinske. Folk bliver simpelthen dårligere til at tale latin. En anden ting, der er ærgerlig for klosteren, det er tanken om ordningen med, at man kan være abbed in commendam. Det betyder, at man er abbed på den måde, at man ikke nødvendigvis bor på klosteret, men at man får indtægterne fra klosteret. Super smart. Så man kan bo et helt andet sted, og så får man bare indtægterne. Og det koster jo ikke meget fantasi at forestille sig, at det ikke er super godt for klosterets liv og åndelige habitus, at have en leder, der bor et andet sted og bare skummer fløden. Det er også noget, vi kommer tilbage til. En anden ting, der er dårligt for klosteren, det er reformationen jo. Fordi Luther jo siger, at man skal ikke trække sig tilbage fra verden, man skal virke i verden der, hvor man er. Han taler om kald og stand, altså i det job, man har, og i sin familie og sådan nogle ting. Man skal ikke trække sig ud af verden, man skal være i verden. Og det er jo i forbindelse med reformationen, at alle de danske og alle de skandinaviske cisterciensekloster for eksempel bliver nedlagt, og også en stor del af de engelske. Så kommer den katolske reformation også i 1500-tallet, hvor der også kommer nye strømninger ind, som konkurrerer med de her gamle klosterordner. Så kommer der splid i ordenen. I 1600-tallet, der begynder cistercienserne at trække hver sin orden i retning. Det er der mange ordener, der gør i 1600-tallet, efter den katolske reformation i 1500-tallet. Der bliver en streng orden, og så bliver der en mere blød orden. Eller rettere sagt, der er en blød orden, og så er der nogen, der bryder ud og vil være strengere. Ikke? Så det er sådan noget, der sker generelt i den her tid. Og det går ret hårdt til sig i cistercienserne. Der er sådan noget med fare for giftmord og andre egentlig spændende ting. Og en anden kedelig ting, det er revolutionen. Der bliver jo en masse af de franske klostre bliver jo sløjfet, og godset bliver fordelt, og det går hårdt ud over både munker og nonner i virkeligheden også, med massakre og alt muligt. Så det er sådan kort sagt, hvad der sker videre hen. Nu går vi til forskningen. Så nu har I fået et lille indblik i, hvad cistercienserne går ud på, hvordan det går dem hen over historien, og det her med tilbagetrækningen fra verden, men dog alligevel også noget udveksling med verden. Ikke? Nu skal vi se på, hvad forskerne kigger på, når de kigger på cisterciensordenen. Og jeg har slået ned på fire forskellige udgaver af cistercienserforskning. Den første forskning i cisterciensordenen, stort set, finder sted i 1600-tallet. Og det er ham her, der hedder Jean Mabillon. Og det er vigtigt, at det er kritisk forskning, men det er en munk, der driver den. Og det er værd at holde sig for øje, fordi vi tænker, at kritisk forskning, det er sådan noget, der kommer i oplysningstiden, og det er dem, der ikke går ind for kirken, de behandler kirken kritisk. Men det sker faktisk også indenfra. Jean Mabillon, som ikke er cistercienser, han er benediktiner, men han bliver optaget af at lave en tekstkritisk udgave af Bernhards værk. Der er nogen af hans ordensfæller, der har lavet en, men han reviderer den, og den udgave af Bernhards værk, Bernhard af Clairvaux's værk, som kommer der i 1690, den bliver faktisk den gældende udgave helt op til 1952. Så det siger noget om værdien af det arbejde, han lavede. Kritik, der er to forskellige former for kritik i 1600-tallet, vi kender dem begge to. Der er både det her med at vurdere et værk efter dets æstetiske kvaliteter, det er det, vi kender fra filmkritik eller kunstkritik, eller hvad vi læser i avisen. Ikke? Og så er der også tekstkritik, som går ud på, at man prøver at finde den oprindelige udgave af en bestemt tekst. Og det er den sidste, Mabillon, han er ikke til det der med filmkritik, men han er til det med at finde den oprindelige udgave af en tekst. Han siger: "Det ville være højst overraskende, hvis der ikke forekom fejl og forvanskninger i så mange håndskrifter eller autentiske tekster og uddrag, som er blevet overleveret til os fra så mange år og gennem hænder fra så forskellige lande." Altså den her tanke om, at teksten er ikke bare en ting, der kommer til os gennem tid uændret, men der bliver lavet om på den, den bliver skrevet ned, og der bliver lavet fejl, og de fejl skal den renses for. Det er Mabillon en af de første. Jeg synes, det er vigtigt at få ved, for vi tænker, jamen det må være sådan noget, der hører oplysningstiden til, men det er faktisk noget, der sker allerede i 1600-tallet, altså lige før oplysningstiden egentlig begynder. Mabillon siger om den, der skal drive tekstkritik. Og det er sådan set værdier, vi stadig holder højt, er det ikke rigtigt, Frans? Den gode kritiker må være kompetent i det, han bedømmer. Han må være omhyggelig med at sætte sig ind i det, han skal dømme om. Han må kun dømme på gode beviser, og han må være uden fordomme og uden lidenskab.
Så det her med, at man har ligesom en retssag kørende med teksten, ikke? Og man har en retssag kørende med forskellige udgaver af teksten, og det gælder så om at finde den bedste udgave. Og det er sådan set egentlig meget af de principper, vi stadigvæk driver tekstkritik efter. Det, der er lidt hyggeligt eller sjovt, det er, at Mabillon, hans ordensfælder, var egentlig ikke så vilde med det. Det må vi så trods alt sige. De synes, at det var lidt for meget, for en historiker skal jo ikke drive tekstkritik. En historiker skal jo være optaget af sandheden. Og så tænker vi, jamen, sandhed, det er jo lige præcis det her, der er sandhed. Men på det her tidspunkt, der er sandhed stadigvæk det, som er opbyggeligt. Og det vil sige, det sande er det, der er godt at høre på, og det, man bliver from af. Så der, han stod lidt i en spænding der, så er det heller ikke mere moderne. Det skal vi holde fast i. Men han er egentlig en af de første cistercienserforskere. Så springer vi helt op til 1900-tallet. Der kommer det, som man kunne kalde den æstetiske bølge, og det er sådan en bølge, der bliver optaget af, hvor lækre de er, de her cisterciensere-klostre. Det er både arkitekturforskere, og så er det kunstnere, og det er især ham, der hedder Lucien Hervé, som er fotograf, som tager en masse helt forfærdeligt lækre billeder af cisterciensere-klostre. Han er optaget af den der renhed, og folk, der sætter cisterciensere-klostre i stand, bliver optaget af den renhed også, så man sætter cisterciensere-klostrene i stand enormt rent. Og så rene har de aldrig nogensinde været før i hele deres liv. Men det er fordi, man er optaget af det der med forholdet mellem det åndelige og det æstetiske. Og det er man blandt andet, fordi Hervé er optaget af Le Corbusier. Corbusier er også optaget af cistercienserne. Men det er meget interessant, og det er igen det her med, at al forskning står i en tid. Ikke? Og nu har jeg måske skåret det lidt hårdt, for det er jo ikke fordi, de ikke også er dygtige forskere, og de ikke er dygtige historikere, for det er de. Men de er optaget af Corbusier, de er optaget af de der rene funktionalistiske linjer. Og når de så læser, at Bernhard ikke kunne lide billeder i kloster, så tænker de, han var i virkeligheden sådan en tidlig Ronchamp, når det kommer til stykket. Den æstetiske ting gør sig også gældende på det åndelige. Vi har sådan en, der hedder som Thomas Merton, som var cisterciensermunk, men som også var forsker. Og han var optaget af det åndelige indhold i de gamle cistercienser-tekster. Han inspirerede, det her det er jo ikke sådan mainstream, men jeg synes, det er lidt morsomt at få med, han inspirerede Jack Kerouac, som har skrevet et par digte, som faktisk er dedikeret til cistercienser-munken Thomas Merton, og det er jo en lidt interessant clash. Og her har vi måske også grundtanken i det her, vi har nu med det skønne munkeliv. Ikke? Og jeg lige om lidt så skal jeg sige, at den tanke den begynder allerede i 1600-tallet. Men det der med, at man er sådan lidt æstetisk fascineret af det. Og det er også igen den her Corbusier-ting med, at bygningerne er det lækre, og sangen er lidt og sådan noget. Ikke? Og det hører også til i den her tanke. Der er også historikere i den her, og de er måske lidt mindre optaget af det lækre, men de er optaget af det her med idealerne. De er optaget af det idealistiske, altså tanken om, at cistercienserne de bosatte sig langt fra verden. Og så boede de derude på landet, og så var de helt afsondret fra hele verden. Det var historikerne meget optaget af. Sådan, jamen i virkeligheden fra 1900 til 20 stykker, og så helt op til 70'erne, var man optaget af det der med, de bosatte sig ude fra verden. Det man siger helt overordnet, det er, de første cistercienser trak sig tilbage til ødemarken, og siden gik det galt. Altså, som jeg sagde det der med, da vi kom op i 1200-tallet, så begyndte det pludselig at blive noget andet. Og den her type af historikere har sagt, jamen det var helt rigtigt, som det skulle i virkeligheden skulle være. Det var i 1100-tallet. Bagefter så blev det helt forkert. Så det vil sige, at man opstiller sådan en tanke om en bestemt idealitet, som meget handler om det der med at trække sig tilbage, og så en realitet, som er, når det går galt, ikke? Og det bliver udviklet videre. Vi kan tage den næste bølge, som vi kunne kalde den skeptiske bølge. De kigger på de der statutter, hvor der står, ingen af vores klostre skal bygges i byer, fæstningsværker eller landsbyer. Det er meget en bølge, som bliver styret af arkeologer, men også historikere. De går i gang med at grave der, hvor der ligger cisterciensere-klostre, og så finder de ud af, jamen her har der faktisk ligget en landsby, eller her har der faktisk ligget et andet kloster. Og man har rimelig sådan hardcore historier om, hvordan de der cisterciensere-munke, de ryddede eksisterende landsbyer, og bønderne blev de læbrødre, eller også så flyttede de et andet sted hen, og sådan noget, og der var ikke noget ødemark nogen som helst steder. Fordi, og netop, som vi også kender det fra Sorø-kloster, ikke? De overtog et benediktinerkloster eller et eller andet. Så her kan man sige, at de første cistercienser trak sig ikke tilbage til ødemarken, og siden gik det galt. Så de siger, jamen der er den idealitet om, at de trak sig tilbage, men det gjorde de ikke. De var bare nogle fromme løgnere. Og ja, så i stadigvæk har man den der om idealitet og realitet, ikke? Så kan man sige, her fører jeg mig selv fuldstændig hæmningsløst i marken. Det er den nyeste forskning.
Det er de nye tanker i cisterciencerforskningen er at se på en mere integreret tilgang til cistercienserordenen. Jeg har lige redigeret the Cambridge Companion to the Cistercian Order, hvor jeg har samlet kremen med kremen i cisterciencerforskning, og det er egentlig interessant at se, som de alle sammen, både kunsthistorikere, arkitekturhistorikere og historikere, er optaget af, hvordan cistercienserordenen spiller sammen med det samfund, det ligger i. Og altså ikke mere er så meget optaget af den der tilbagetrækning, men er optaget af, hvordan de interagerer i verden, der hvor de er rundt omkring, og hvordan de indoptager eksisterende strømninger, men også hvordan de påvirker den verden, de ligger i. Og man kan sige, at det man nu siger, det er måske mere, hvorfor siger cistercienserne, at de trækker sig tilbage, når de ikke gør det? Altså hvad er det for en tekstlig realitet, man forsøger at skabe, når man laver de der tilbagetrækningshistorier? Og hvad sker der efter 1150, som man og Bernhard dør? Så i stedet for at sige, at det er en forfaldshistorie, så siger man, at der sker noget andet. Man tilpasser sig måske nogle ting, eller man bliver optaget af noget andet. Men har ikke, moderne forskning har måske ikke så travlt med det der med at lave den der historie om, at så gik det godt, og så gik det skidt. Men altså mere ser på, at det er en udvikling, som bliver styret af andre ting, der foregår samtidig. Godt. Se. Så går det hverken værre eller bedre, end at nu ser jeg moderne forskning, og så får jeg sådan lyst til at tale om noget moderne forskning, jeg selv er involveret i. Og det er, fordi det nemlig også viser lidt om, hvordan man nu også kan kigge på det her med tilbagetrækning fra verden. Det er et projekt, der hedder Solitudes, Withdrawal and Engagement in the Long 17th Century. Så her er vi altså oppe i 1600-tallet. Og det er et projekt, der er finansieret af ERC. Vi startede sidste forår og løber 4 år i alt. Og vi er fem på projektet. Og jeg kommer lidt mere tilbage til, hvad vi laver ved især. Så i det her projekt, der har vi taget udgangspunkt i den her tanke, den bibelske tanke om, at mennesket skal være i verden, men uden at være af verden. Det var det, jeg viste jer på kortet. Altså det der med, at mennesket er kastet ud af verden, eller ud i verden, men det er ikke meningen, at man ligesom skal bosætte sig for alvor. Man skal vise, at man ved, man er fremmed. Ikke? Og det er sådan en, som folk har levet med på mange, mange forskellige måder. I 1600-tallet er det særligt spændende, fordi der foregår rigtig mange forskellige typer af tilbagetrækning fra verden. Vi ser på 10 steder. Vi ser på 5 franske katolske steder og 5 protestantiske, tyske, danske steder, som alle sammen på den ene eller den anden måde manifesterer det her med tilbagetrækning fra verden. Og vi ser på hvert af de her steder, hvordan etablerer man en tilbagetrækning fra verden. Der er enormt meget forskel på, om det er et kloster, eller om det er en protestantisk skole. Så det her med at se på, hvad er det, der gør lige præcis på det her konkrete sted, at man taler om en tilbagetrækning fra verden. Og vi ser på, hvordan den her tilbagetrækning dels anspores og dels understøttes af en lang række typer materialer. Så vi ser både på steder, altså hvordan laver man en bygning, der understøtter tilbagetrækning fra verden. Jamen, der kan være noget med at sætte mure om, men det kan også være noget med at have et lille kapel inde i et privat hjem. Eller det kan være at have et lille hjørne i et lille kapel. Altså så mange forskellige former for fysisk rum. Ikke? Tekster, prædikner, regler, breve, alt muligt. Forskellige former for billeder. Her kan vi se nogle fromhedsbilleder, men også sådan noget som gravmonumenter og møbler, portrætter. Og så endelig musik og performativ kultur, som for eksempel kan være ritualer eller salmebøger eller musikstykker, som altså på den ene eller den anden måde skal sætte folk i en særlig tilbagetrukket tilstand. Så det er alt lige fra en fysisk tilbagetrækning bag ved nogle mure, til det er tanken om at trække sig ind i et indre religiøst rum, hvor man føler sig særlig i kontakt med Gud. Ideen er ved at se på alle de her forskellige typer materialer, at vi dels kan sige noget om hver enkelt sted, altså hvad er det for nogle tekster, hvad er det for noget musik, der bliver spillet eller bliver lavet til det her præcise sted, hvordan foregår det, men også kan sige noget om det, der hedder konfessionelle kulturer. Altså, hvad sker der i den protestantiske tilbagetrækning fra verden? Der sker noget andet, end der gør i den katolske, for i den protestantiske har man jo ikke klostre. Og Luther siger jo, at man skal være der, hvor man er. Så det er slet ikke den samme form for tilbagetrækning, men alligevel har man en tanke om tilbagetrækning. Man har en tanke om, at man trækker sig ind, enten i særlige bygninger eller i særlige fællesskaber. Hvorimod den katolske, der er alle former for tilbagetrækning på en eller anden måde spiller op mod den her klostertanke, som ligger i kulturen. Så sådan nogle ting kigger vi på. Så er der også planen at krydse de her konfessionelle afdelinger og se på, er der motiver, der går igen på begge sider af skellet? Er der motiver, de er fælles om, eller på en eller anden måde afhandler på forskellige måder? Og så sige noget om forbindelserne mellem stederne. Det her er projektet, og her er vi.
Der er simpelthen, vi er tre seniorforskere, og så er der to PhD-studerende. Og grundtanken i projektet er, at vi alle sammen kigger på det hele. Fordi vi faktisk er lidt optaget af at lave et projekt, der er ægte tværfagligt. Det er tit, når man har tværfaglige projekter, så har man et arkitekturprojekt, og så har man musikprojekt, og så har man et billedprojekt, og så snakker de aldrig rigtig sammen alligevel. Så udgiver man det bare ved siden af hinanden, og så siger man, det er tværfagligt. Men faktisk det der med at sige, jamen, hvad kan arkitekturen, som musikken ikke kan? Eller hvad kan musikken, som billederne ikke kan? Eller omvendt på hver enkelt sted. Så ideen er faktisk, at vi sidder sammen alle fem. Og så har vi selvfølgelig hver vores ansvarsområde, fordi det skal jo ikke være amatøragtigt, så vi er, altså, jeg er den, der står for det katolske, fordi det er der, jeg har lagt min forskning. Så har jeg min kollega Svend, som er musikhistoriker og kirkehistoriker, og han er så ansvarlig for de fem protestantiske steder, men også for den del, der har med musik at gøre. Så det vil sige, det er ham, der finder musikkilder. Det er ham, der siger, jeg synes, vi skal kigge på den her arie, fordi den er særlig spændende lige præcis for det her franske palads. Og jeg har fundet ud af, at Charles Parentier, den store franske 1600-tals komponist, han lige præcis boede på det her sted. Ikke? Og så siger jeg, jamen det er vel nok spændende, fordi så prøver jeg lige at se, om jeg kan finde teksten eller et eller andet. Og så siger Ilko, vores hollandske kunsthistoriker, men det er interessant, fordi forsiden af nodebogen, der er et virkelig interessant billede, som også handler om tilbagetrækning. Altså det der med at få et integreret syn på de materialer, der på en eller anden måde understøtter tilbagetrækningen. Så det er det, der er planen. Så vi har alle sammen hver vores ansvar, men ideen er, at vi alle sammen sidder sammen. Se, nu... Det var forskning. Nu zoomer vi. Og sjovt nok, så er det jo lige præcis sådan, så et af vores steder er et cistercienserkloster. Så nu kommer vi ligesom lidt tilbage til det helt specifikke cistercienseriske. Jeg vil zoome ind på et kloster, som hedder La Trappe, som er mit lille hjertebarn, det bliver jeg nødt til at sige, som er et cistercienserkloster, som gennemgår en stor reform i 1600-tallet. Vi ser lige her Europa, lige efter 30-årskrigen. Frankrig stort og blåt og stærkt. Jeg ved godt, I ved jo godt alt om Frankrig 1600-tallet, men jeg tænkte, det kunne jo alligevel være. Men lige havde jeg lige brug for Henrik den 4. har vi. Det er ham, Paris er vel en messe værd, I husker det, som blev omvendt til katolicismen for at blive konge af Frankrig, det lykkedes som os. Så får vi Ludvig den 13. Det er ham med de tre musketerer. og kardinal Richelieu, som var hans første minister, senere blev, efter Richelieu's død, blev Mazarin hans første minister. Og så har vi endelig den sidste periode, som er den, vi koncentrerer os først og fremmest om, hvor vi har jo solkongen Ludvig den 14., som først havde Mazarin som første minister. Han var gift med Maria Theresa af Spanien. Da Mazarin døde, så bestemte Ludvig, at han ville ikke længere det der med første minister, fordi han synes egentlig, at det gled ham lidt af hænden på den måde også. Så han gjorde Colbert til finansminister, og så var han selv både konge og første minister, for så havde han det hele lidt kortere snor. Og han blev gift med Madame de Maintenon. Så det er 1600-tallet, så kan I lige huske, hvordan det er. Og hvis vi lige skal se på, hvad der sker i Danmark samtidig, så er det jo her omkring, vi er med Christian den 4. til Christian den 5. Det er vores baggrund. Vi får også lige en tidslinje igen for at få sat lidt ting på plads. Rent kirkehistorisk, det er dem, der er lilla. Der orienterer man sig meget mod Trinitinerkoncilet, det store katolske modreformatoriske koncil, der ligger midt i 1500-tallet, som er ikke bare en reaktion på reformationen, men blandt andet en reaktion på reformationen, men også er et selvstændigt reformprogram i den katolske kirke, som går ud på at styrke den katolske kirke, blandt andet ved mere uddannelse af præster og ved en større grad af arbejde med lægfolkets fromhed. Og det er noget, vi ser meget stærkt i 1600-tallet. Vi har det franske akademi, bliver skabt af Richelieu i 1635. Der er grund til at nævne det lige præcis her, synes jeg. Vi har Rochefoucauld, ham kender I fra Gaillot-pakkerne. Descartes, Pascal, hoffet flytter til Versailles, Molière, Racine, det her omkring vi er. Når vi tænker 1600-tallets Frankrig, så tænker vi Versailles tit, ikke? Eller jeg ved ikke, hvad I tænker, men det kan man godt komme til at tænke i hvert fald. Spejlsalen i Versailles, måske tænker man lidt på salonger. Her ser vi kvinder i en salon uden deres mænd. Man tænker garanteret også på Ludvig den 14., og så tænker man på de der mærkelige sko. Her er vi ude i en herre-balletsko, kan jeg så sige. Det er den ene side af Frankrig i 1600-tallet. Den anden side af Frankrig i 1600-tallet er, at det er en utrolig from tid, faktisk, og det er en meget, meget stærkt religiøs tid. Mange nye klosterordner. Her har vi to på Royale Nonner. Og det er en tid, hvor det almindelige religiøse liv faktisk er reguleret meget stramt. Altså, så det vil sige, at det er ikke kun folk, der går i kloster, der lever efter de her strenge regler. Det her er sådan set en regel, der er skrevet for helt almindelige
helt almindelige fromme kvinder, ikke? Altså, som handler om, så snart du står op, så beder du en bøn, og så tager du tøj på en bestemt måde, og så går du hen i kirken. Og, altså, så det skal vi hele tiden huske, at tiden er gennemsyret af religiøsitet, og det er en religiøsitet, som på en måde minder om den, vi kender fra klostrene, men selvfølgelig på ude i verden, ikke? Det er også en tid, hvor man er meget optaget af at få folk til at gøre gode gerninger. Her ser vi nogle adelsfolk, som er på besøg i et fængsel, og hjælper fangerne, må vi tro, ikke bare står og kigger på dem, vel? Men det kan også være hospitaler og sådan. Altså fromme kvinder i 1600-tallets Frankrig, de rige, de elsker at give penge til hospitaler og elsker at hjælpe på hospitaler, ikke? Og det behøver man ikke være nonne for at gøre, det er meget vigtigt. Så det vil sige, at vi har altså det her grundlæggende landkort, som vi nu har set før, men så får vi også en form for liv, som ikke er et klosterliv, men som foregår i verden, men som egentlig prøver at efterleve de samme principper. Så det vil sige, at det der med at trække sig tilbage fra verden, det kan man også ved at gøre ved simpelthen, når man står op, så starter man med at bede en bøn. Det er også en måde at trække sig tilbage fra verden på. Man behøver ikke gå i kloster, man behøver ikke afsondre sig fuldstændigt. Det er der mange, der gør, men det kan også bare være den måde, man regulerer sit daglige liv på. Der skal vi så møde Armand Jean de Rancé, som lever fra 1626 til 1700. Han er Richelieus gudsøn. Han er født ind i en diplomatfamilie. Og det, som er interessant, det er, at som 11-årig, der bliver han abbed i en kommendam. Det var det, kan I huske, jeg snakkede om det der med, at man kunne være abbed og score overskuddet og uden at være der. Han bliver abbed i en kommendam som 11-årig for 5 forskellige klostre. Og han arver de der stillinger efter sin bror, som dør, som igen har fået dem foræret af en onkel. Det der med sådan nogle stillinger, abbedstillinger for eksempel, det er nogen, man handler med, og det er nogen, der går i arv, og det har ikke nødvendigvis noget som helst at gøre med klostrene selv. Han bliver dog doktor i teologi, og han er egentlig optaget af at følge en teologisk karriere. Til gengæld møder han så også Marie de Montbazon, Frankrigs smukkeste kvinde, forlyder det. Og forskerne siger, at de er i tvivl om, hvorvidt at hun var hans elskerinde. Det tror jeg egentlig ikke, man behøver være faktisk i tvivl om, vil jeg så sige. Men i hvert fald blev han meget ked af det, da hun døde. Og det har Chateaubriand skrevet en fantastisk bog om. Det kan vi ikke tid til at snakke om nu, men det er den må I endelig læse, hvis I har tid. Hun dør. Han bliver også kapellan for Gaston af Orléans, og Gaston af Orléans er altså Ludvig den 13. bror, så han er solkongens onkel, så det er ikke hvem som helst, vel? Så han færdes i de finere kredse. Efter Madame de Montbazons død af skarlagensfeber gennemgår han en omvendelse, og han beslutter sig så for faktisk at afhænde de fleste af sine abbedembeder og bliver så rigtig regulær abbed i La Trappe, som er et cistercienserkloster, og der er han abbed indtil i 1695, hvor han trækker sig tilbage. Han forfatter et stort, 1000 sider langt reformmanifest. Han oversætter Benedikts regel. Han skriver en regel for en Ludvig den 14. kusine, vi kommer tilbage til det, om hvordan hun skal leve et fromt liv. Og så forfatter han en masse breve, som er det eneste, der er udgivet i en moderne udgave. Og så dør han i 1700. Det er der billeder af, og de cirkulerer i tiden. Så det er Rancé i korte træk. Nu skal vi, det forskerne har været meget optaget af, det er at se hans liv som ligesom noget, der falder i to dele. Altså vi har et før omvendelsen, og så har vi et efter omvendelsen, og de to ting har ikke noget med hinanden at gøre. Men det har de jo selvfølgelig, for han er jo det samme menneske på en måde, og har på mange måder det samme netværk, og det skal vi se en lille smule mere på. Her har vi Paris. Rancé, inden han blev omvendt, der kom han i Hotel de Nevers, det ligger der, hvor mønten ligger nu. Og der var der et blomstrende kulturelt liv. Det var en salon, der lå i det her meget fine palads, som var istandsat af Mansart, den helt store arkitekt på tiden. Og det lå lige på kanten af scenen, som I kan se. Her foregik der alt muligt. Hvis I lige læser nedover, altså, så er det simpelthen tidens førende kulturelle navne. Pascal, Molière, Boileau, Racine, de kom alle sammen, ikke nødvendigvis meget, men de var lige inden om i Hotel de Nevers. Og de har ikke alle sammen været der samtidig med Rancé, men det er altså virkelig et sted, hvor der sker noget. De folk, der kom, kan I se det? De folk, der kom, det var dels kirkefolk, det er de blå, de er abbeder og de er biskopper, men altså på den der 1600-talsagtige måde, ikke? Og så er det, førende kulturpersonligheder, Rochefoucauld, Lafayette, Sévigné, og så er det Pompon, som var blandt andet ambassadør i Stockholm, kan jeg så sige. Her har vi et par billeder, det er altid rart lige at få med.
Men her kom Rancé inden sin omvendelse, og vi skal se, at nogle af navnene går igen bag, efter han er blevet omvendt. Fordi nu kommer omvendelsen. Rancé trækker sig så, når jeg skal lige se, hvad sker der. Hun dør. Han trækker sig tilbage til La Trappe, som ligger her. Og der skal han så pludselig til at forstå, hvad det vil være at sige at være assistentielt, så for det han overhovedet ikke interesseret sig for. Han har været interesseret i at være, han ville gerne være præst, og han ville måske endda gerne være biskop, men det gik så galt på grund af nogle forskellige intriger. Så det der med at blive assistentielt som mål, det var altså ikke noget, han havde lagt i kakkeloven til, så nu skulle han pludselig til at sætte sig ind i det. Der var heldigvis kommet ganske kort tid for inden 10 år før, var der kommet en bog om, hvad det var at være assistentielt, og den skyndte han sig at læse. Så det er altså ikke, fordi han har en dyb assistentielt-rod på nogen måde. Men han sætter en reform i gang. Og det, der er vigtigt, når man har en reform, det er at vise, at man ikke kommer med noget nyt. Ikke? Men at man står... Vi er på et tidspunkt i historien, hvor det der med at være nyt, det er en skidt ting. Så man vil gerne vise, at man står i traditionen, og man gør det, som man altid har gjort. Så når Rancé laver en reform i La Trappe, så har han brug for at være i ørkenen. Det kunne han ikke så godt være, fordi Cistercienserklosteret i La Trappe, det var grundlagt i midten af 1100-tallet, så det stod der sådan set. Men heldigvis for Rancé havde det rigtig skidt. Det var jo blandt andet hans skyld, for han havde været abbed uden at tage sig af det i 22 år. Men altså. Og det er der senere en, der skriver en beretning om, og her får I lige lidt af beretningen. Den handler om, hvordan der så ud i La Trappe, inden Rancé kom. Når man kom ind af klostergangen, så man, hvordan et helt ødelagt tag ville give oversvømmelse ved det mindste regn. Søjlerne, der skulle støtte det, hældede mod jorden. Salene tjente som stalle. Spisesalen var kun spisesal af navn. Her samledes munke og lægfolk for at spille bulle, hvis hede eller dårlig vejr forhindrede dem i at spille udenfor. Sovesalen var forladt og ubeboet. Den tjente kun som ly for natfugle. Kan I høre? Vi kommer hele vejen rundt i det centrale kompleks, ikke? Og det er galt overalt. Klosteret var uden have. Det var omkranset af dårlig jord, hvor der groede tornekrat, buske og træer. Men det værste var, at på grund af en hovedvej, der var blevet bygget tæt ved klosterets mure omkring 100 år før, så man ikke andet end vagabunder, forbrydere og mordere. Mænd og kvinder mødtes i skoven nær ved og skjulte sig der som et asyl og begik alle slags forbrydelser. Så det er på en måde, der er ikke nogen vilde dyr, men det er lige så slemt, ikke også? Og det vil sige, så får Rancé sin ødemark, som han kan lægge ned og civilisere. Der var 10 munke, da han startede, der var 90, da han døde, og han fik virkelig nogle ting i gang der. Han sætter... det jeg vil sige med den her beretning, så kommer Rancé jo via sit ruinerede kloster, kommer han i direkte kontakt med de middelalderlige cistercienser, som gik ud i ødemarken, og med ørkenfædrene, som trak sig ud i stenørken. Ikke? Så man får lavet den der tradition ved at fortælle den her forfærdelige historie om, hvor ruineret klosteret var. Her gik han så i gang med at trække sig tilbage fra verden. Han lavede en reform, som var virkelig hårdkogt, og som I kender måske trappisterne, de er først og fremmest jo berygtede for, altså for deres øl jo først og fremmest, men også fordi de ikke må sige noget. Han lavede en reform, som var centreret om meget streng isolation. Munkene måtte ikke, de måtte ikke tale sammen, de måtte heller ikke have nogen kontakt med omverdenen. Hvis deres forældre blev syge, måtte de ikke besøge dem. Alt sammen for at holde fokus. Altså det der med, at der måtte ikke være noget udefra, der kunne forstyrre deres fokus på det guddommelige. Igen det der med at holde blikket stift rettet mod det himmelske. Ikke? Og derfor så er det tanken om tilbagetrækning fra verden, og det er stilhed. De må ikke sige noget. De må tale en time en gang om ugen eller sådan et eller andet. Det er virkelig overgået. Og så er jo også de her ydmyghedsøvelser. Her har vi et billede fra kapitelsalen, hvor man kan se, piskene ligger på gulvet. Ikke? Og det er igen den her tanke fra det middelalder, ligesom vi allerede har hørt om, at bekende sine egne synder, også bekende naboens synder. Men altså det her med hele tiden at ydmyge sig, det er en tankegang, der er meget fremmed for os. Men altså hele tiden at ydmyge sig for at knægte det jordiske i sig selv, igen sådan, så man kan komme imod det himmelske. Så det er den ene side af sagen. En meget, meget hård tilbagetrækning. Helt vildt. Altså det, han snakker hele tiden om den der isolation. Samtidig så har han den vildeste brevveksling. Det her, der er 4 tykke bind, og man mener, det er kun en tiende del af, hvad han overhovedet skrev. Der er en satire fra fremtiden, der siger, at der var en, der var ude at besøge La Trappe, og så kom Rancé gående ind, og så sagde han, så, nu har jeg skrevet 40 breve, nu mangler jeg kun 60. Og det synes de var lidt morsomt, fordi det der med, hvordan kan man være tilbagetrukket fra verden og samtidig skrive alle de breve. Men det er jo tanken om at udbrede kendskabet til tilbagetrækningen fra verden. Ikke? Det er den ene ting. Den anden ting var, at der kom enormt mange gæster til La Trappe. Her ser vi et billede fra spisesalen, hvor gæsterne sidder omme i baggrunden, helt i fine tøjet. La Trappe blev udbygget sådan, så der blev plads til de her gæster. Vi har et logi nede her ved indgangen, og man kunne også blive midt ude i skoven. Og man kunne, der er også en, der ligger, den er jeg meget optaget af, den der, der ligger lige på kanten af klostermuren, ikke, kan I se? Og så endelig helt inde i det centrale kompleks.
En af dem, der kom på besøg i La Trappe, det var Madame de Guise, og hun var Ludvig den 14. kusine. Hun var datter af Gaston Orleans, som Rancé jo havde været kapellan for. Så igen, der har vi en eller anden form for forbindelse til noget, han kendte fra tidligere. Hun fik jo ikke lov at komme helt ind, fordi hun var kvinde, men hun fik en lille bolig herude, I kan se, med sin egen fine 1600-tals barokhave og et kapel, hvor hun kunne få lov til at holde med sig, fordi hun jo ikke måtte komme ind i klostret. Og der var rigtig mange, der kom ud og havde retræter derude og tog ligesom del i en uge, for eksempel, i den her tilbagetrækning, og så kom de tilbage til verden, sådan lidt La Santa-sportagtigt. Så var de blevet opbygget, og så kunne de komme tilbage og tage en tørn mere. Rancé skriver til Madame de Guise. Han skriver et langt skrift om, hvordan hun skal opføre sig, og Madame de Guise måtte ikke gå i kloster. Hun skulle bede kongen om lov, fordi hun var så tæt på ham i familie og fik ikke lov til at gå i kloster. Så hun skulle blive ude i verden, men hun skulle blive det på den der måde, sådan, så man kunne rigtig se, at hun var trukket tilbage fra verden. Så han siger til hende, de må med stor overbevisning undgå alle forsamlinger, som kun har nydelsen som formål, alle forlystelser, alt sang, teaterforestillinger, som er opfundet ved djævelens inspiration for at fortrylle hjerterne, forføre sjælene og rive dem ud af Guds hånd. Det er ikke nok at sige, forestillingerne gør ikke indtryk på mig. Jeg tænker på Gud, mens jeg er der, og beskæftiger mig med gode og fromme ting. For selvom man ikke tror det, vil deres eksempel vildlede dem, som ikke har deres indstilling, og som ikke er til stede i den samme uskyld, til at tro, at denne beskæftigelse, så fatalt som den er tilladt. Altså, de er så fint, Madame de Guise. De er et eksempel på folket. Derfor må de hele tiden vise folket, at de er tilbagetrukket fra verden. Ikke? Så det der med, det er ikke, hun kan ikke fjerne sig ud af samfundet, hun skal være i samfundet, sådan så hun ved sit eksempel viser, at måden at være i samfundet er at være trukket tilbage. Det er en meget, meget vanskelig position, han sætter hende i, og det siger hun faktisk også på et tidspunkt, det er meget nemmere at gå i kloster, end at være her, hvor du siger, jeg skal være. Det er en måde, vi kan tale om engagement i verden. En anden måde er den korrespondance, Rancé har. Og her møder vi Madame de Lafayette, som jo også tilhørte den cirkel, han kom i inden. Hun har læst hans oversættelse af en af ørkenfædrene og er så optaget af den. Så her ser vi igen det der med, at vi skal passe på og ikke sætte for skarpt skel mellem verden og fromhed på det her tidspunkt. Så skriver han til hende, de spørger madame om motiverne til min beslutning om at forlade verden. Jeg tror, hun har været lidt optaget af Madame de Montbazon faktisk. Der cirkulerer nogle rygter om det der med, hvad det var for noget, og jeg tror simpelthen, det hun har spurgt ham om, hvad er det egentlig med hende, Madame de Montbazon, der døde. Jeg vil sige dem, at jeg helt enkelt forlod den, fordi jeg ikke fandt, hvad jeg søgte der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg fortæller dem alt dette. Jeg har aldrig sagt det til en sjæl. Det skulle han så heller ikke have gjort, kan vi sige, fordi hun kunne ikke tie stille med det. Men i hvert fald det her med, at han fortæller om sig selv til folk ude i verden, for igen at vise eksemplet med at trække sig tilbage fra verden. Ikke? Og det er blandt andet det, som hans den der kæmpe store brevveksling skal kunne. Man kan også se, at hun har bedt om hans forbøn. Han siger, det som de gerne vil have, jeg beder Gud om, det vil sige en fuldstændig omvendelse af deres ånd og deres hjerte. Så hun har sagt til Rancé, vil du ikke nok bede til Gud om, at jeg kan blive omvendt? For omvendt er ikke bare noget, man bliver, det er noget, man skal blive. Så den form for kommunikation, ikke? Folk har bedt Rancé om at bede for dem. Der var også andre former for engagement. Der blev sendt billeder ud, så man kunne se, hvor hyggeligt de havde det inde i La Trappe. Og her ser vi munkene gå rundt som sådan nogle små nisser. Og her laver de sejder og alt muligt. Og så var der også en anden form for engagement i verden, og det er det, at folk snakker om La Trappe. De snakker helt vildt om La Trappe. Her ser vi Madame de Sévigné, som er en af tidens store forfattere, som også kom i de cirkler, den der salon, som Rancé kom i, inden han blev omvendt. Og hun skriver til sin datter, de har fortalt mig om deres mand fra La Trappe, det er en, der har været på klosteret. De må have haft nogle mægtige samtaler med ham. Intet ville være mere interessant end at vide på første hånd, hvad der foregår i det kloster. Middagene, som de beskriver, er forfærdelige. Jeg forstår ikke den form for mortifikation, altså dødelse, ikke? Det er, at man døder kroppen. Det er en form for jødedom og højst usundt. Altså det der med, at man taler, kan vide, hvad der egentlig foregår. Der bliver lavet enormt mange folk, der har været på besøg i La Trappe, skriver beretninger fra La Trappe om, så kom jeg, der kom en munk ud og mødte mig, så snakkede vi lidt sammen, så blev jeg ført rundt, og jeg blev vist, og I, hvor var de fromme, og hvor så de glade ud alle sammen, selvom man ikke skulle tro det. Sådan. Så der cirkulerer enormt meget sådan von Hörensagen om La Trappe, og det er lidt interessant. Så er der til sidst, lige vi nærmer os slutningen her, bare roligt, en lille sjov ting, anekdote. Philippe, hertugen af Orléans, senere regent,
kom forbi La Trappe med 50 soldater på vej hjem fra kysten. De havde sendt vinen i forvejen, for det ville de alligevel ikke risikere. Men de fik den mad, som man fik på La Trappe, og som gæsterne fik. Han var så optaget af det der grove brød, de fik på La Trappe, så han tog et stykke med hjem til Versailles, hvor det gik rundt fra hånd til hånd. Og folk sad og tænkte, ej, hvor er det groft, og hvor er de fromme, de her munke, det var dog helt holdt op. Og det skete i 1693, som er et af de værste hungerår i Frankrigs historie. Folk lå i grøfterne og spiste græs og døde af det. Og det siger altså et eller andet om det aristokratiske lag, ikke? Altså at rangere aristokrat, og derfor er han interessant for aristokraterne ude i verden, fordi der er den der sjæl, at jamen, måske kunne det have været mig. Altså Madame de Lafayette vil egentlig gerne trække sig tilbage. Madame de Sévigné siger, at det kunne jeg aldrig finde på. Men fordi han er en af dem, og det er de der bønder, som ligger i grøften altså, ikke? Så derfor så er der den der forskel på det der meget interessante grove brød, og så det, at de spiser græs. Og det er ligesom to helt forskellige verdener. Der er en af munkene, der siger til en af gæsterne, jamen vores diæt er da faktisk ikke så slem. Jeg tror, at der mange af bønderne, der bor derude, de vil egentlig være glade for at få så meget mad, som vi får. Og det er altså ikke, fordi de får gevaldigt meget, må jeg så sige. Så den her fascination, en anden side af den her fascination er, at der bliver lavet en stor model af La Trappe, 14 gange 16 fod, det er altså ikke så lidt, papmaché, munke i emalje, små fiskedamme med fisk i, frugttræer i silke, som bliver givet til Ludvig den 14. Og I, hvor ville man gerne se den. Og der er ham, der giver den til Ludvig 14. Han siger, deres majestæt kan nu i et enkelt blik besøge dette berømte kloster. Altså den her tanke om, nu har du en model. Kongen rejser ikke derud. James den 2., som den afsatte engelske konge, kommer i La Trappe helt lille. Men nu kan Ludvig den 14. sådan ved at se på den der papmaché-model, så kan han også få lige en snært af den der tilbagetrækning. Og det siger lidt om den der symbolværdi, som klosteret har for folk. Ikke? Godt. Udflyvning. Vi skal tilbage til vores egen verden. Her har vi igen vores landkort, altså den her tanke om, at man trækker sig tilbage fra verden for at komme nærmere Gud. Det er jo en tanke, som man kender fra mange, mange forskellige steder og med mange forskellige fortegn. Man kan trække sig tilbage for at nå en essens, som kan være mange ting. Vi er i hos cistercienserne, er det jo den religiøse, som man er optaget af. Men det kunne jo også være en kunstnerisk essens, ikke? Som også har en tilbagetrækning. Det romantiske geni, som trækker sig ud af verden. Det kan også være... Det kan jo være en politisk essens på en eller anden måde. Og det kan jo også være en anden form for åndelig tilstand eller et eller andet. Så det der med tilbagetrækning fra verden, nu har vi set på en helt bestemt historisk manifestation. Men det er jo en tanke, vi kender dels fra alle mulige religioner, det er en tanke, vi kender fra alle mulige sammenhæng. Så det er den ene ting, jeg vil sige, det der med tilbagetrækning, som er mange forskellige ting. Vi har lige lavet et projekt med Arkitektskolen, som har lavet forskellige modeller for tilbagetrækning, og nogle af de studerende der lavede sindssygehospitaler, nogle lavede biblioteker, og der var også en, der lavede en kirke. Det har været et helt fantastisk forløb. Men det der med at sige, hvad er det så, man trækker sig tilbage til? Og det vidste cistercienserne jo godt, men det findes i mange afskygninger. Så en anden ting, vi jo er meget optaget i vores projekt, det er det der med, hvad for en kulturel produktion afstedkommer den der tilbagetrækning. Hvad er det? Fordi tilbagetrækning er på en eller anden måde sådan en kreativ drivkraft. Altså, man laver nogle sange, som skal understøtte tilbagetrækning. Man bygger nogle huse, som skal understøtte tilbagetrækning. Så der sker en hel masse kulturelt i forbindelse med den der, også den der ret asketiske tilbagetrækning. Og igen, det er også noget, vi kender andre steder fra. Altså, det her med, at nu de gotiske katedraler, som er skabt for egentlig at vise hen til noget andet, men som jo i dag er noget af vores allermest, ikke mainstream kultur, men ligger virkelig på det kulturelle hovedspor i Europas kulturhistorie. Ikke? Og sådan er der egentlig rigtig mange ting i Europas kulturhistorie, som er startet som sådan et tilbagetrækningsfænomen på den ene eller den anden måde. Noget, som stod i modsætning til det, som man har set som hovedstrømmen. Altså i forbindelse med de gotiske katedraler kan man sige, jamen de fleste lever et værtsligt kødligt liv, nu vil vi lave en bygning, som peger på noget andet. Ikke? Man kunne sige modernismen, man kunne sige jazzmusik, eller man kunne sige punkbevægelse. Tak for i aften.